Hej og velkommen til en ny video. I dag har jeg tænkt mig at pause Anders med den her fjernbetjening. Så skal vi sige pause, og så skal man stå helt stille. Anders sidder og spiller Minecraft derinde, og jeg tænkte mig at springe hans hus i luften. Simpelthen. Pause. Gør ikke noget. Bare ekstra opfyldning med TNT. Hup. Det er måske lidt svært at have et telefon i den ene hånd. Og nej. Det her er lidt svært. Ej, det er svært. Hvad så? Farvel. Så er det hus sprunget i luften. Arm pause. Så skal det bare gøres. Nej, det er så fik Tristan pause mig. Og min teamsiden, så jeg tror, han er klar på, at jeg skal til at bruge ham. Han står lidt derinde og kigger på, hvad der er på min region. Han keder sig lidt, så lad os se, om vi kan få gang i løjerne. Fjernbetjening. Pause. Unpause. Min ryg. Er du okay? Jeg er stadig træt. Så fik Tristan pause mig. Og så fik jeg pause ham. Og det er 2 timer siden, og jeg tror, han ved, at der er fred, men det er der ikke. Lad os gå ud og pause ham. Lige den der vej. Kæft, du vejer mere end en elefant. Unpause. Du vejer selvfølgelig mere end en elefant. Nu ved jeg. Så er jeg klar til at pause Anders. Jeg glæder mig faktisk lidt. For han sidder og drikker vand, så vil jeg pause ham. Og hælde vand over ham. Han sidder derude. Det har lige regnet. Hej Anders. Hej. Pause. Så skal jeg lige lægge fjernbetjeningen ned. Og så glæder jeg mig. Det jeg har glædet mig til. I meget lang tid. Er du klar? Nej. Ja, der kom ikke noget på min træk, og du ser den på os. Nix. Kom nu. Nix. Fint. And på os. Løb. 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 Så skal jeg til at pause Tristan. Og han er derovre, og jeg skal til at stille på, han ligger i sofaen. Han ligger inde i sengen. Han ligger inde i sengen, og jeg skal bare pause ham. Hej Tristan. Pause. Lægger lige fjernbetjening. Hvis du kunne gøre det der. Unpause. Det gjorde ondt. Anders, se. Han fik rigtig lavet en point på mig der. Det gjorde lidt ondt. Så han ligger og spiller.
Og jeg tænkte mig at spørge hans telefon. Tristan, er det fint den her? Hej, Anders. Hej. Pause. Sådan skal det bare gøres. Anden pause. Så hvad har du gjort? Nu er din telefon. Så fik Tristan pausen mig, og det er faktisk helt 3 timer siden. Jeg har sagt til ham, at der var fred, men det er der slet ikke. Det er der slet ikke. Jeg har fjernbetjening her, og den dag, når larmebøjninger, så når han op, så siger jeg pause, og så sparker han bare lige i numsen. Hej, Tristan. Hej. Pause. Fuck dig. Fuck dig. Fuck dig. Ah! Unpause. Så er vi kommet til slutningen. Alt det her, vi lige har gjort, det er fake. Jeg kunne selvfølgelig, det kunne vi selvfølgelig finde på at gøre noget her. Kun Anders. Anders, han står ved telefon. Så vil vi bare slutte af her. Ja, og som Tristan lige sagde, at du vil slutte herfra, så skal jeg lige sige en enkelt ting først. Det der med telefonen, ikke? Den gik ikke i stykker. Den var i stykker i forvejen, og det var heller ikke min telefon. Det var Tristans telefon. Så slut herfra. Farvel.